Det er jo i hvert fald et forhold, som man ikke rigtig kender fra andre lande end Danmark. Danmark, det er et eventyrland. Danmark er en brugsforening. His Excellency Gustav Rasmussen, Minister of Foreign Affairs of Denmark. Det vi lige så, blev den mest bindende underskrift i nyere dansk historie. Lad os lige se det igen. His Excellency Gustav Rasmussen. Stedet er Washington. Tiden den 4. april 1949. Begivenheden stiftelsen af Atlantpagten. Og manden, der fører pennen, udenrigsminister Gustav Rasmussen, mellem venner, Gysse. Han var beviset for, at det stod grummesløjt til med dansk udenrigspolitik. Efter Erik Scavenius fald i 1943 og hans ærkefjende Christmas Møllers død i 1948, der stod Danmark uden politikere med internationale horisonter. Karakteristisk nok måtte både Venstre-regeringen Knud Christensen, det var den fra 45 til 47, og den socialdemokratiske regering Hedtoft, det var den fra 47 til 50, ty til embedsmanden Gustav Rasmussen som udenrigsminister. Og det havde et skær af komik, at denne neutrale diplomat med sin underskrift skulle føres ud af 135 års neutralitet. Ved befrielsen drømte ingen om, at Danmark skulle vælge side mellem øst og vest. For øst og vest var vores store allierede, og eventuelle skærmysler mellem dem kunne ordnes i det dertil indrettede FN, hvor vi i øvrigt også havde en plads ved bordet. Men den 9. februar 1946 markerede Ruslands hersker Josef Stalin en voksende ufredelighed mellem sejrherrerne og talte om kommende krigskatastrofer. En måned senere svarede Englands Winston Churchill fra Fulton Universitetets talerstol i Missouri. From Stettin in the Baltic to Trieste in the Adriatic, an iron curtain has descended across the continent. Behind that line lie all the capitals of the ancient states of Central and Eastern Europe. Her fødtes udtrykket Iron Curtain, jerntæppet. I en storpolitisk strid tørnede den kapitalistiske verden, anført af USA, og den kommunistiske, anført af Sovjet, sammen i tomrummet efter Adolf Hitler. Og denne kamp om herredømme fik navnet Den Kolde Krig. Den kolde krigs kendsgerninger skabte nye skræmmende udtryk. Bikini, Prag-kup, Berlin-blokade, NATO, Warszawa-pagt, terrorbalance, brintbombe. Og den kolde krigs neurose satte de sælsomste forsvarsmekanismer i beredskab herhjemme. Hjemmeværnet, moralsk oprustning, ja selv Morten Korch-film. I 1950 hærgede Mona Claus-søen på Fyn. En gårdmandskone trodsede udgangsforbuddet og fik 300 kroner i bøde. Hvad havde fristet hende til at bringe smitten til Assens? Jo, hun måtte se Mosekongen. Og gårdmandskonens reaktion var faktisk epidemisk. Millioner af danskere flygtede fra tidens dystre realiteter og brugte biografen som beskyttelsesrum. Nej, jeg når det ikke. Ibrahim, kom så. Ibrahim. Ja, kom. Ibrahim, løb nu til. Du ved, hvad jeg håber på. Ryk så frem. Ibrahim. Der
dig, som de råber på. Fart op. Ibrahim. Frem i spidsen. Det skal jo gå. Du skal kæmpe og vinde pokalen. Konkurrencen er slem. Lad de andre gå hænge med halen, når vi to rykker frem. Løb nu til, Ibrahim. Det er lykken, der står på spil. Gå nu på, Ibrahim, for jeg elsker min pige lille. Vær min ven, Ibrahim. Du kan vinde, hvis blot du vil. Alle så du fjerner fra vejen for min pige og mig. Og hvis du kommer først over stregen, ja, så kysser jeg dig. Generationen, der blev voksen efter befrielsen, så fremad. Væk fra depression, arbejdsløshed, besættelse og restriktioner. Vandre væk fra problemerne er en fredelig skovsti. Ikke kan vælge side, ikke kan se til højre eller venstre, men lige ud med forventninger om en mere harmonisk verden, og frem for alt sikrere og sjovere, selv når der blev slået et par skæve. Værnepligten blev modtaget som et af de genvundne demokratiske goder med lån af engelske stålhjelme. Hærdende disciplin i et sundt legeme, på hovedet ud i fædrelandets forsvar og en sund latter efter strabadserne. Befrielsens dans, Lambeth Walk, 2 skridt frem og 1 tilbage. Det var trods alt frem. Eller var det? En vag angst for, at vi var ved at miste freden, krøb ind over Europa. Og ingen kunne mere følsomt og indtrængende finde udtryk for humanismens afmægtighed end forfatteren og oplæseren H.C. Brønner. Hvad var du bange for? Jeg ved det ikke. For dig og for døden. Og fordi det stormede. Og fordi alting er politik. Og for den krig, der ikke kom. Samtidig kan jeg ikke sidde stille i en stol uden at høre fødder, der marcherer langt borte. Der bliver flere og flere fødder. Og det bliver stærkere og stærkere. Nærmere og nærmere. De marcherer og marcherer. Men det kan også være, at det kun er fejhed. Jeg var bange for, at mennesker skulle se mig. Eller jeg var bange for, at der var sket noget forfærdeligt herhjemme. Selvom jeg godt ved, at der ingenting er sket. For der er vel ingenting sket. Nej, det var der vel ikke. Og hvis der var, havde man et særligt korps til at aflede uhyggefornemmelserne, hyggepianisterne. Hver bar havde sin hyggepianist, og den mest berømte var Victor Cornelius. Ingen kunne som ham få slagerdrømmen om den problemløse Trobø til at glide ned. Aldrig vil jeg glemme den her vej i paradis med dig, min skat. Men netop denne Trobø, Bikini i Stillehavet, blev symbolet på en ny makaber undergangsstemning. Atombomberne over Hiroshima og Nagasaki havde sluttet den 2. verdenskrig. Og hermed troede man, det var slut. Men så kom juli 1946. Det meddeles nu, at atombomben er nedkastet. Den blev kastet kl. 24.01 dansk tid. Og i øjeblikket forsøger vi at få forbindelse med begivenheden, så vi forhåbentlig om lidt kan meddele lytterne yderligere om, hvad der skete. Men atombomben er blevet nedkastet. USA prøvesprængte 2 atombomber på Bikini.
Forsøget med de radioaktive dødsstråler bar præg af ligedele kynisme og uvidenhed over for mandskab, civile og dyr. Man eksperimenterede med selve livet. Det vækkede den danske opinion. Således skrev Børge Ovtse i modstandsbevægelsens ellers forsvarsglade avis Information. Hvad er vi vel andet end geder på bikini, klippede får på et skibsdæk, mens superfæstningernes motordrøn nærmer sig mellem skyerne. Vi går ind i en tid, hvor krig betyder de krigsførendes forvandling til støv og aske, mens de neutrale kan slippe med gammabestråling, der får dem til at dø af blegsolt 3 uger efter, som det sømmer sig for neutrale. Citat slut. Der kom flere prøvesprængninger på flere afsides øer. Bikinis skærsild startede vores kolde krig. Pludselig skulle man bekende kulør. Hvid, det var vestens frie verden. Rød, det var østens totalitære millioner. En af dem, der kom i skudlinjen i den kolde krig, var Kjeld Abel, den mondane salonkommunist, Tivoli-direktør om sommeren, mens vintrene gik med at lægge yndefuldt emballerede bomber under kapitalismen, kirken og kongeriget. Her i det første fredsår appellerer han til åndelig kamp mod Francos diktatur. I Danmark mindes vi i dag vor døde, og ved, at vi har en pligt til at gå videre i deres fodspor, der leder os ind i den frie fremtid. Den samme pligt har vi over for de spaniere, der først af alle europæere rejste sig imod det fascistiske tyranni. Spansk eller dansk, vi fik lov at gå ud af denne krig som frie mennesker. Men vi er det først den dag, vi går side om side med den frie spanier. Efter bikini spurgte flere og flere. Hvad siger Abel til bomben, og hvad siger han til Stalin? Og landets førende dramatiker svarede selvfølgelig med et drama. Det Kongelige Teater har på torsdag premiere på Kjeld Abels skuespil Dage på en sky. Herr Kjeld Abel, Dage på en sky. Det lyder så himmelsk. Det er også himmelsk, og det foregår i himlen på en sky, og guderne er de væsentlige på rollelisten. Men stykket handler om jorden og jordens problemer, fremstillet af en mand, der pludselig indfinder sig på skyen. Og gudernes interesse samler sig om jorden, og det er kampen om jorden og om mennesket. Denne mand var en idealistisk krigsflyver, spillet af pacifisten Ebbe Rode. Han foretager et desperat dødspring, fordi han ikke længere føler, der er brug for demokratiske humanister. Og som en ret stærk kontrast til kærligheden skulle det nævnes jo også atombomben i deres stykke, ikke? Nej, atombomben nævnes ikke. Der tales om noget, som folk må lægge atombombespørgsmålet i, men det er for lige til at nævne selve ordet. Men Abel lod pilotens kone rette et frontalt angreb på videnskabsmændene, der gav USA's magthavere atomkraften til fri afbenyttelse. Her gentager Bodil Kjær angrebet på forskerne ved mindekoncerten efter Kjeld Abels død i 1961. Og takket være jeres gave, kan vi alle ryge i luften. Så er det forbi. Der er ikke mere at spekulere over. Intet kunne standse jeres nysgerrighed. I helmede ikke, før I var nået ind til livets kerne. Se, her er den. Ja, dødens. I holdt ordet højt som en fane, et våben. I rækker os det sidste våben. Og himmelrummets mørke lukker sig over den menneskehed, der aldrig fik lov at finde sit svar. Det var andre, som... Ja, andre, der gjorde bestillingen. Statsmændene gjorde bestillingen. Så man bestiller en lavkage hos en konditor. Jeg skulle være med gift. I vidste det, men tog mod ordren. Ånden er fri uden begrænsning. Eller dø end gå fra frihedsprincip. Eller lad andre dø. Os alle. Det var et mål, et ganske bestemt mål, som skulle nås. Ja, at få sat punktum for et helvede. Krigen. Det blev et komma. Et komma inden næste sætning. Men den har I ikke ansvar for. Jo!
Det helvede, der åbenbares i den nye sætning, det er jeres. Fordi I ikke tålte, at jeres frie tanker lod sig spærre ind i en begrænsning. I stillede ingen betingelser, da ordren indløb. Hvilke betingelser skulle vi stille? At det var jeres ejendom, våbnet. At I kun lånte det ud en gang for at sætte punktum. Men I stillede ingen betingelser. I gav det hele fra jer. Våben, viden. Og viste os i stedet, at frihed uden grænser, kan føre lige lugt til menneskehedens selvmord. Et skuespil, der vækkede debat. Abel havde sat spørgsmål ved forskningens og åndens frihed. Selv hans åndsbeslægtede begyndte at undsige ham. Tove Ditlevsen udbrød: Jeg antager ikke, det er Kjeld Abels mening at oprette gaskamre for anderledes tænkende. Citat slut. Kort efter premieren på Dage på en sky, blev det sidste af de østeuropæiske lande, Tjekkoslovakiet, indlemmet i Stalins magtsfære. Det kommunistiske kup i Prag i slutningen af februar 1948 udløste en massiv dansk fordømmelse. Vrede og frygt prægede reaktioner fra både konservativ ungdom, radikal ungdom og socialdemokratiske topfolk. Det brede flertal herhjemme var ikke i tvivl. Friheden i Tjekkoslovakiet var trampet ned. Var det det, Abel ville? 5 skuespillere meldte afbud til en digteraften for Abel, og der blev kastet en håndgranat ind gennem arrangøren Land og Folks vinduer. Nu blev idealister kaldt blåøjede, mens realister spurgte sig selv, om Danmark ville få den samme skæbne som Tjekkoslovakiet. Nu skal man ikke tro, at hele nationen havde flætningerne i postkassen i 1948. Denne mand var langt mere kendt og dyrket end Kjeld Abel. Niels Holst Sørensen, Europas hurtigste 800 meter løber og meget senere chef for flyvevåbnet. Der skulle nemlig være olympiske lege i London. Det var endnu mere sindsoprivende end livtaget mellem giganterne i Moskva og Washington. Eliten trænede lidenskabeligt. Deres tilhængere ofrede dåbsgaven for at se de aktive i kamp. Vil en rejse til Olympiaden. Det er noget, vi alle gerne vil. Det bliver en enestående, uforglemmelig oplevelse. Et minde for livet. Her er en, der vil. Han har fundet noget gammelt sølv frem, og sælger det nu til Dansk Olympiademærke, som køber alt gammelt sølv gennem de organiserede guld- og sølvsmedeforretninger landet over. Her får han sølvets pris, og her den grønne nummererede kvittering, som giver ret til deltagelse i lodtrækningen om 10 gratis rejser til de olympiske lege med ophold. Den chance er nok værd at tage. Vort holds indtog kunne smelte såvel sølv som nationale hjerter. Og her har vi Danmark. Det danske hold, klædt i rødt og hvidt, Dannebrog. Forrest hockeyspilleren Vagn Loft med flaget, så hele holdet med damerne forrest. Bruset fra 7000 duers vingeslag fylder stadion. Duerne bringer bud til verden om, at de fredelige olympiske idrætslege er begyndt. For denne ene gang var Danmark idrætsland nummer 1 i forhold til befolkningstallet. Fordi vi her 3 år efter freden i en verden med knaphed på mad var uovervindelige i indtagelsen af kalorier. Og her danskeren Captain Acton med Please. Det ser farligt ud. Han kaster sig hesten. Han udgår. Selv med mad og drikke duede ikke alle danske helte. Hvor landevejsryttere kørte på fælgene med 14 punkteringer i et løb. Også gummi var en mangelvare. Den terrieragtige danske pige sætter i med et kolossalt tempo. Fritze spurgte, og hun pisker vandet til skum. Hun fører endnu. Den amerikanske pige kommer op. Kom nu, Fritze.
Nu kører de, nu Fritze, og nu Jamailand. I alt 20 gange var landsmænd og damer på sejrsgamlerne. 5 gange guld, 7 gange sølv og 8 gange bronze. Størst beundring vakte en tredjeplads, bronzeholdet i fodbold. De fleste blev omsat på boldbørsen og sendt sydpå. Først af alle hovedstødseksperten John Hansen fra Frem. Med 4 mål ekspederede han de italienske storfavoritter ud af turneringen. Kort efter var Lange Hansen solgt til Juventus i Torino for 1 million lire eller 111.000 kroner, en overgangssum, det ville have taget ham 15 år at tjene som kontorist på Carlsberg. Der burde være overrakt en 21. guldmedalje i sportsgrenen oppiskning af national fanatisme. Til radioens Gunnar Nu Hansen, naturligvis. Af trådløs vej fik han vort indre Dannebro til at blafre. Nu sidder den i målet. Der bliver råbt og skrålet. Gunnar, han er god. Nu, hvor er det spændende. Hansen, han er blændende. Han er god for 2. Godt, Ejgilde. Det går godt indover. Og John Hedder lige ved siden af målstolpen. Og bolden går i nettet. Han er farlig, den venstre ving. Han scorede her igen. Der hældes bagover til Præster, der går videre til John Hansen. Han er ved at komme på skud. Han er alene. Han skyder, og bolden rammer målstolpen og går ind. Danmark fører. Bravo videre. Den går videre til Johannes Bløger, der spiller ind til John Hansen, der hætter mod målet. Og bolden går ind. Der skyder, og bolden går i nettet. Og så lyder dommeren fløjte. Kampen er færdig. Danmark har vundet. Nu. Det er et slagord. Både styr og bagord. Hvor var det godt. På vandet var Gunners friske piger og raske svende suveræne. Kajak, svømning, sejlads og roning. Her vinder Roskilde i toer med styrmand. Og her skal vi følge de direkte virkninger af den oppiskede patriotiske gejst. Så mange roskildedensere var der ellers kun i gaderne under kongebegravelser. Og nu kommer først Roskildes 3 sejrige roere, båret i guldskål af deres kammerater med blomster i favnen. Og her nedenfor står børnene med Dannebrogsflag i hænderne, og der er opmarcheret et drengemusikkorps. Det er Realskolens borgervæbningsorkester, der er klar til med musik og hylde de hjemkommende. Men jeg kunne da aldrig i min vildeste fantasi vide, at der i Roskilde Roklub var 3 knægte, som engang skulle vise sig at være de hurtigste i verden i en toer. De længe leve! Roskildes kredslæge Margrethe Glud var temmelig isoleret, da hun ytrede: En grå kat, der går over gaden, interesserer mig mere end hele olympiaden. Men det, der skete i Berlin, interesserede hende nok mere end en grå kat. Sovjet blokerede byens land- og kanalforbindelser i et koldt forsøg på at indlemme Tysklands gamle hovedstad i Østblokken. Her satte de vestallierede grænsen og organiserede en effektiv luftbro, flytransporter med forsyninger i mange måneder. Sådanne filmjournaler i biograferne fik kulderen til at brede sig. Kæmperne i øst og vest bøjede arm. Lille Danmark følte sig vendeløst og værgeløst og måtte vakkelvognen belave sig på at tage et standpunkt. Da strakte Sveriges statsminister Tage Erlander en hånd ud og foreslog en nordisk forsvarsunion. Danmarks Hans Hedtoft greb hele armen. Her var svaret, løsningen, redningen. Dramaets tredje hovedrolle blev eminent spillet af den norske udenrigsminister Halvard Lange. Der kom folkeligt sus i nordismens svanevinger, og Hedtoft blev et kraftcenter i de lange forhandlinger. Norge havde facade mod Atlanten og var fra baggården nabo til Rusland.
Norge ønskede større sikkerhed, end en væbnet nordisk neutralitet kunne tilbyde. Lange træk mod vest, og Danmark lod sig trække med. Og sådan døde Hedtofts stolte håb om et samlet neutralt Norden mellem norsk stejlhed og svenske forbehold. Nu var Danmark tvunget til at vælge ideologisk ståsted. Påvirkningerne var polariserede. I det kommunistiske land og folk så Herluf Bidstrup Danmark i lommen på imperialisten USA. I det konservative Nationaltidende så Otto F. Stalin som den store, stygge ulv. Здравствуйте. Goddag igen. Сейчас будет урок для начинающих. Svinget fra neutralisme til militæralliance fik de særeste følgevirkninger. Russiskundervisningen i radioen faldt pludselig bort med den undskyldning, at tilhørerkredsen var meget begrænset. Dagbladet Politikken havde engageret den store amerikanske bassanger Paul Robeson til koncert i København. Han blev gjort opmærksom på bladets NATO-venlige holdning. Som kommunist skiftede han omgående til Land og Folk, der overtog arrangementet. Blandt hans fans var Martin Andersen Nexø. Gallup registrerede, at 23%, næsten en fjerdedel af befolkningen, havde lyst til at udvandre fra smaltid og koldtid. Samme befolkning blev elendigt informeret om den vidtrækkende beslutning om at melde os ind i Vestens militærblok. Mens riget gik svanger med den nordiske løsning i 9 måneder, fik parlamentarikerne nøjagtigt 34 dage til at bestemme sig for eller imod NATO. Og selve behandlingen i Rigsdagen formede sig som en 3-dages blitz. Mens Slotsholmen vrimlede med ordenspoliti og demonstranter, opstod begrebet Atlantpartierne, S, V og K, der herefter skulle afstikke vor udenrigspolitik. Den socialdemokratiske ordfører Julius Bomholt. Hvis vi siger nej, har vi bevidst isoleret os, og vi må være forberedt på den næste 9. april. Venstres Edvard Sørensen. Det, at de demokratiske lande står sammen for at bevare freden, er en større sikkerhed for fred, end hvis vi fulgte de radikale gik ind i isolationspolitik og et praktisk talt afvæbnet Danmark. Den konservative Ole Bjørn Kraft. De kommunistiske partiers beslutning om at ville fremme deres verdensrevolutionære planer vil true med at rejse krigen indefra i et hvert land. Retsforbundet under Viggo Starke stod splittet. Vi må nemlig gøre os klart, at en tilslutning til Atlanterhavspagten betyder oprustning. Men jeg kan ikke tillægge det afgørende betydning, hvor det drejer sig om Danmarks eksistens. Den radikale Jørgen Jørgensen. Det er en politik, der øger Danmarks risiko, uden at give en tilsvarende større sikkerhed. Kommunisten Axel Larsen. Og jeg har endnu ikke set noget historisk bevis på, at militære alliancer tjener til at fremme fredens sag. De kommunistiske partier, de vil rejse befolkningen til krig imod krigen. Og så tilsluttede lille Danmark sig den store militærunion. I Washington besejlede vestens våbendragere pagten. His Excellency Henrik de Kaufmann, Ambassador of Denmark. Kaufmann skrev under efter Gustav Rasmussen og ville have den banebrydende fyldepind med som souvenir. Morgenbordet havde fået et nyt samtaleemne. Vi var 7 piger i går. Alle mændene var til øvelse undtagen dig. Du springer de vigtigste sider over. Det er der, det foregår. Du har tid nok, mener du. Jeg var flov til den dame til i går. Du kan ikke være bekendt.
Du er den eneste af vores mænd, der ikke har meldt sig. Du tror bare, det er noget, soldaterne skal klare. Aner du, hvad det kan komme til at koste? Der er noget, der hedder borgerpligt. Det betyder også, at man ikke lader andre rage kastanjerne ud af ilden for sig. Du er da et mandfolk for pokker. Du vil have rigtig godt af det. Sig mig, ved du overhovedet, hvad det er, jeg taler om? Det er hjemmeværende, jeg mener. Jeg meldte mig i går. NATO-engagementet ændrede det danske landskab. Hjemmeværnet blev oprettet i 1948, og fædre klædt i stål, mange af dem veteraner fra modstandsbevægelsen, måtte have undervisning i, hvordan de kunne blive til mere fare for andre end sig selv med de nye våben. Vi er stadigvæk være med i bedriftværende. De mangler stadig masser af mandskab. Nej, det er ikke noget for mig. Nej, det hjælper ikke noget alligevel. Hvis I må tro, I overhovedet I ved noget om civilforsvaret. Kig over i kantinen i morgen efter fyreaften. Der gennemgår I øvelsen fra i aften og fortæller lidt om civilforsvaret. Der kommer en del kammerater, der heller ikke er med i bedriftværende. Så kan vi jo slå lidt om sagerne, ikke? Og der er der ingen af jer, der virkelig vil svigte, hvis det bliver alvor en dag, vel? Frøken Nielsen beskæftiger sig til daglig mest med at skære spegepølse og veje sildesalat. Men hun ved udmærket, at mange af de ledige pladser i civilforsvaret kan udfyldes af kvinder. Men det er jo ikke bare at gøre materialet rent, at der er brug for kvinder. På utallige poster gør de lige så god fylde som mænd. Og til mange opgaver kan de slet ikke undværes. Civilforsvaret blev oprettet i 1949, og der var sæson for sessioner. Værnepligten blev sat op fra 12 til 18 måneder. Forsvarsminister Rasmus Hansen blev omdøbt Rasmus Jet for sine indkøb af de amerikanske Thunderjets. Omsætningen af ørepropper voksede. Militærbygningen blev rationaliseret med en enhedskommando under forsvarschefen Admiral Kvistgaard. Forsvarsbudgettet blev firedoblet på 4 år. Alle meningsmålinger viste, at der var folkeligt flertal for NATO, men også megen skepsis. Her forsøger professor Hal Koch i radioen at råbe forsvarsvennerne op. Nu vil jeg gøre det følgende, jeg vil sige, at mange vil blive taget med i ilde op, og man vil sikkert beskylde mig for at være kommunist, når jeg siger, at angsten for kommunismen, som den gør sig gældende i vort folk i dag, har karakteren af et sygdomsfænomen. På samme måde som jeg synes, at angsten for krigen og atombomben altså har noget sygeligt over sig. Vi har samlet os goder til lange tider, og vi føler det som en rystelse, at hele denne rigdom, det nu ligesom trues og undermineres ved krig, ved atombombe, ved kommunisme, eller hvad der nu ellers kan være tale om. Hal Koch og hans lige blev overdøvet af støjen fra skydebanerne og radioens ønskeprogram. Min elskede og ham jeg kalder mit ideal. Han var før som skåret af en modejournal. Jeg drillede ham ofte, men hvor var han kær? Og nu er han i kongens klæder. Hans jakke slår folder, sikke mål vi har taget. Hans bukser de stumper og kasketten er flad. Men det er det samme, for han er min soldat. Stor og stærk og dejlig. Der foregik en vestvendt orientering på alle niveauer. Samme år, Atlantpagten blev undertegnet, lanceredes et nyt blad. Anders And og kompagni fås i enhver kiosk eller hos deres bladhandler.